Jeg bliver holdt her Nej. egen vilje. I min egen vilje. Nej, Jeg bliver holdt her i min egen vilje. Det er min skyld. Nå. Ja, det var godt. Var det episoden? Ja, det er episoden. Det er sådan... Okay. Jeg er også på vi halvvejs igennem. Damn. Du fucking go. Ja, Defended Drake Corner. Det er hvad fandt du? Hvad? Defended Drake Predicted Drake Corner i 2015. Ja. Honestly, man var sådan begynder sådan... I 2015 så forudså Drake the coronavirus. Ja, man begyndte at være sådan tweet alt muligt crazy shit om sådan fremtiden. Can't take this shitty global life anymore. Okay, det var der også nu. Come on. Det er lysskarpt.